Heavy metal. Jeg vil sige, endda sige trash metal. Det er alt for langsomt. Altså, det svinger jo. Jazz. Jeg bliver lidt vred, altså, fordi der ikke sker noget. Kom nu i gang. Vandet, der skulle. Lyden af det. Metalskrot. Skrot. Art junk. Det er kunst for kunstens skyld. Nej! Men jeg kan godt lide din musik, fordi jeg har hørt det. Ja, det er jo hygge. Det er jo ren hygge.